så. Frønser, ruskin, logo, ikke nødvendigvis noget, der trækker op hos mig, men en stor fucking trend. En lille fix taske, hvor en mobil kan kunne være, men jeg ikke bruge den til. Jeg vil bare bruge den til at være fint, pynt, tænkt med penge i eller noget. Ej, man. Okay, flot. Den her lige, den er vi ret enige om. Den bliver en lille hottie. Gør den. Den kommer også til at være i mange en high street. Og det vi også lige kan vise, det er, at den kommer i en. Den er faktisk nude, den ser ved ud af, den er sådan lidt puderfarvet, sort, og sådan lidt større model i den sort. Den her tau, rå taube. Med tau. Fashion Post signaturfarve. Yes. Ja. Nem at lave derhjemme. Jamen det vi kigger på her, det er jo en gigantisk upgrade af mormors cigaretholder fra 50'erne. Det er simpelthen gummistøvlen. Altså det er sådan fashion rubber boots, gummi, paljetter. Saint Laurent. Vi tager også den her. Gummi, simili sten, Saint Laurent. Så tager vi den her. Skin, ikke gummistøvle. Skin, broderi, simili sten, Saint Laurent. Vi er rigtig galt på Saint Laurent, men vi vil også gerne have lov at stille her spørgsmål i det åbne forum. Hvad er det? Det er en skinstrimmel med en lynlås, men jeg er sådan i tvivl om, at der taler om en mini-strimmel, der skal dække ens underliv. Er det nederdel? Er det en halsedisse? BH? En halsedisse? Ja, hvad er det en? En halsedisse? Vi ved ikke rigtigt, men det er meget fashion. Kvaliteten er lækker, så meget kan jeg sige. Kvaliteten er lækker, ja. Så skulle du investere i dit item, så er det et lækkert item, hvad end det er.